Hi, ich bin Sophie, und ich habe eine App, die heißt Want to Catch. Eine App, wo du gerade wird möglich, dass du 3D-Bilder siehst. Ich kann wissen, was man gör. Det, jeg vil tage et billede af, det er den her. Det er en skraldespand, som man kan se, men man kan have blyanter i. Den vil jeg tage et billede af. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg gør. Det første, du gør, er selvfølgelig at gå ind på appen. Så trykker vi der. Og så ser den her ud. Når du kommer ind, så ser det sådan her. Det er en masse billeder, som en masse andre har lavet. Dem kan du like eller skrive kommentar til. Når vi skal lave en ny, skal vi trykke på krydset herop, og så på det der kryds igen. Så kommer vi her ind. Det var jo den her, som jeg gerne vil tage billeder af. Så nu stiller vi den der. Og så se her, så er der to ringe hernede. Se, der er mange forskellige hernede. Og så er der en af dem, der er blå. Så når den er der, så tager vi et billede. Og så drejer vi den, så den ved siden af bliver blå. Og en mere, der bliver blå. Og sådan, det gør man hele vejen hen, så er der en. Der også. Der. Hele vejen hen. Så er der også ringen her, den ovenover. Så kan vi tage den der. Og så kan vi dreje den igen. Den ved siden af bliver blå. Og så kan man bare blive ved. Du skal mindst have taget 8 billeder, så skal jeg lige have nogle lidt flere. Så du tager alle billederne, du skal have, skal du trykke på fugebenet herop. Og så skal du trykke på submit heroppe i hjørnet. Så, nu loader den. Nu er min næste ved at være færdig med at loade. Det kan godt tage et par minutter, det her. Så nu er min færdig med at loade, og så trykker jeg bare på tab to view. Og så kommer den her lige så stille. Jeg vil bare lige sige, at mine er nok ikke så pæn. Fordi det gik ret hurtigt med billederne. Men så kan man se den her. Og så trykker du på keep, hvis du har beholdt den, eller den der, hvis du ikke vil lave en ny en. Så trykker du der. Og så kan du bestemme, hvor stor den skal være, og sådan noget. Tryk på next. Og så skal du give den navn. Nu kalder vi den Digi Pippi. Sådan der. Og så skal den beskrives, så ser vi også bare lige Digi Pippi. Og så skal vi lave nogle tags. Så skal vi også bare lige Digi Pippi. Så. Og så ser man share. Og så lægger den derop. Så, nu er min lagt op. Så kan alle andre gå og kommentere dem og like den og alt muligt. Og det er sådan, I tager 3D-billeder. Det er alt for den her gang. Vi ses næste gang. Hej hej!